Du har haft et travlt 2019, Niel. Hvad har du haft så travlt med? Jamen, jeg har haft travlt med... Den her film er jo faktisk fra 2018, så, men Vild med dans og Hånd i hånd og Sommerdal. Så jeg har lavet en masse tv og haft rigtig travlt. Så nu nyder jeg at slappe lidt af, faktisk. Ja. Har du nogle projekter i støbeskeen? Jeg har noget tv til foråret og frem, som jeg ikke kan snakke så meget om. Og så er det noget med, at Jens har lidt travlt nu, hvor du ikke har så travlt. Ja, men vi har faktisk været meget, Jens har faktisk været meget god til sådan, at du ved. Så i efteråret, så var det ham, der ligesom sørgede for, at pigerne kom i børnehave og fik noget at spise. Og nu er han på Fyn og optage film og skal også lave teater til sommer, så vi veksler lidt, og det er skønt at kunne det. Og hvor meget er han væk for tiden? Denne uge er han væk 4 dage. Han er kun hjemme i dag, så det er lidt meget. Men så næste uge er han kun væk 1 dag og sådan noget, så det svinger lidt, ikke? Savner du ham så, når han er afsted? Ja, jeg savner ham meget, når han er afsted, og det gør pigerne også, men... Vi er ret gode til at få det til at fungere. Tak skal du have, Niel, og god fornøjelse i aften. Tak.